Arv og gener screencast af Jakob Øskes 2. C. Spørgsmål 1. Når mand og dame vælger at have sex, så sker der en masse ting efter manden har fået udløsning. Selvfølgelig skal sædcellen først dannes, og det sker i testiklerne hos manden. Efter udløsning påbegynder millioner af sædceller deres vej op gennem kvindens kønsorganer. Og den her vej kan illustreres med det her billede af kvindens kønsorganer. Først kommer sædcellerne efter udløsning op i skeden, men der sker det, at mange sædceller flyder ud igen, og der er også rigtig mange sædceller, der dør i det syrlige miljø, som der er skeden. De sædceller, der overlever, de skal op til livmoderen, men først skal de igennem livmoderhalsen og livmoderhalskanalen. Og her er der også rigtig mange sædceller, der dør, fordi det er et snævert sted. Når de så er kommet op i livmoderen, så skal sædcellerne stå over for endnu en svær udfordring. De skal nemlig vælge, hvilken vej de vælger at tage, altså hvilken æggeleder de vælger at tage. Enten højre eller venstre, som leder til højre eller venstre ægcelle. Og det er nemlig kun en af ægcellerne, der er klar til befrugtning, så derfor vil også rigtig mange af sædcellerne gå tabt, hvis de vælger den forkerte vej. Men de sædceller, der så har valgt den rigtige vej, de når ind til ægcellen og indleder så den sidste etape, som er befrugtningen af ægget. Og den befrugtning af ægget kan illustreres her ved det her billede. En ægcelle, den består af en hinde, som inderst har zona pellucida, som består af proteiner og kulhydrater. Omkring er der en masse mindre celler, som skal sørge for, at ikke alle, men faktisk kun én sædcelle kan komme ind til ægcellen. Når det er sket, så er ægcellen befrugtet, og man kan vente sig et barn. Det er så den ene skæbne, men den anden skæbne er, at der er ingen sædceller, der når ind til et æg, og så får man ikke noget barn. Spørgsmål 2. Under menstruationscyklusen er der forskellige hormoner, der har indflydelse på, hvordan cyklusen udspiller sig. Først her i tabellen har vi østrogen, som udskilles fra æggestokkens follikler. Østrogen har indvirkning på de kvindelige kønsorganer, sådan noget med fedtfordeling og også i puberteten, der gør, at kvinder er klar til at blive gravid. Progesteron er et andet hormon, og der som udskilles fra æggestokkene. Progesteron producerer slim, sådan at et befrugtet æg kan sætte sig fast i livmoderen. LH er en af de vigtigste hormoner i kvinden, og den udskilles fra hypofysen i hjernen, og den er sådan set med til at sørge for, at ægløsningen sker i sig selv. FSH, igen et hormon, som også bliver dannet i hypofysen i hjernen, og den sørger for at sende signal til æggestokkene om at starte produktionen af østrogen. Og slutteligt testosteron. Testosteron kender man normalvis fra mænd, fordi det er det mandlige kønshormon, men kvinder har også testosteron, og de bliver udskillet fra æggestokkene og binyrerne. Testosteron sørger for kvindernes humør, altså godt humør, sexlyst og velvære. Menstruationscyklusen kan beskrives ud fra de her to figurer. I starten af menstruationscyklusen begynder man at bløde, og det er livmoderens slimhinde, der bliver udstødt, fordi den ikke har modtaget noget befrugtet æg. Og blødningen, den varer sådan cirka i en uge, altså 7 dage, og i den periode begynder kroppen at udvikle follikler. Det ses også herover på den her model. Og follikler, det er som nogle små sække, som kan indeholde ægcellerne. Og så omkring dag 14, så sker ægløsningen, efter at folliklerne er blevet modnet, og at livmoderslimhinden begynder at vokse, så den er klar til at modtage et æg. Men når så
ægløsningen sker, så vil den bevæge sig mod livmoderen. Og det tager et par dage for ægget at bevæge sig ned til livmoderen gennem æggelederen. Og hvis så ægget befrugtes af en sædcelle undervejs, så vil hormonet progesteron sørge for at danne slim, så ægget kan sætte sig fast i livmodervæggen, og derved begynder at udvikle sig til et foster. Men hvis ægcellen ikke befrugtes, så falder hormonniveauerne igen. Det ses også her på de forskellige hormonniveauer, at lige inden den nye menstruation, så falder alle hormonniveauer, og der ved ægløsningen, hvor der er brug for mest hormoner, der er der også et peak. Når så hormonniveauet igen er nede, så vil ægget nedbrydes, hvis det ikke er befrugtet, og det vil udstødes, og så får man menstruation, ligesom man startede med. Og så er cyklusen fuldendt. Men det er selvfølgelig vigtigt med en regulering af hormoner i kroppen, for at cyklusen skal forløbe korrekt. Og det sker med noget, der hedder negativ feedback. Og det der i praksis sker, det er, at produktionen af et hormon udløser produktionen af et andet hormon. Og det hæmmer så produktionen af det første hormon. I praksis sker det for eksempel med FSH og østrogen. Når FSH har sørget for, at der er dannet nok østrogen, kommer der overskydende østrogen tilbage gennem blodhjernen op til hjernen og sørger for, at produktionen af FSH i hypofysen ophører, og sådan kører det også i ringene. Spørgsmål 3. Mitose og meiose er to forskellige typer af celledeling. Mitose er almindelig celledeling, hvor der bliver dannet en kopi af den oprindelige celle, og meiose er en celledeling, hvor formålet er at få dannet kønsceller. Og de to celledelinger kan forklares ud fra de her to figurer. Først har vi mitosen i en menneskecelle, og den indledes i interfasen. Det der sker i interfasen, det er at cellen endnu ikke er i deling, men kromosomerne i cellen, kernen, bliver fordoblet. Så går vi videre ned til profasen, og her er kromosomerne blevet fordoblet. De er nemlig trukket sig sammen, og derfor er det blevet synlige. Og for hver kromosomhalvdel man har, kalder man det et kromatid, og i midten af hver kromatid har vi så centromererne. Videre nede i metafasen har vi i kanten af cellen nogle centrioler, og alle kromosomerne har samlet sig i midterdelen af cellen, og tandtråde fra centriolerne vil trække i anafasen til de her centromer, sådan at kromosomerne bliver trukket ud til hver sin pol af cellen. Og nede i telofasen, der indledes selve celledelingen, og det gør den ved en indsnøring af midten af den oprindelige celle. Og når telofasen så er færdig, så har man så igen en interfase, som er en kopi af den oprindelige celle. Og så ved meiose, der har vi så kønscelledanning, og den starter som i den første celledeling også med en interfase, hvor kromosomerne skal fordobles. Og det er så færdiggjort i profasen, i profase 1, og de lægger sig så sammen parvis og deler DNA ved en overkrydsning. Det betyder, at kromatiderne, der før parvist var genetisk ens, nu bliver forskellige. Så går vi så videre ned til metafasen, og det der sker i metafasen, det er, at kromosomerne bare ligger sig i cellens midterplan. I den første anafase vi så har, der bliver kromosomerne fra hvert par adskilt, og det er ligesom i mitosen, hvor centriolerne trækker i
i centromerne for kromosomerne hen til polerne af cellen. I den anden mesefase, der er der så nu blevet dannet 2 celler, og hver celle har så 2 kromosomer, altså det halve kromosomsantal af den oprindelige celle. Og hver består af kromatider, som er genetisk forskellige på grund af overkrydsningen. Og så går vi så videre ned i anden fasen, hvor de igen bliver trukket af centriolerne ud til polerne, og man får så dannet 4 nye sædceller i telofasen, som er genetisk forskellige. Og det er så her, man har den store forskel mellem mitose og meiose. Spørgsmål 4. DNA, det er menneskets arvemateriale, og det kan findes i cellers cellekerne. DNA, det har den såkaldte helixstruktur, som man kan se på den her model. Det ligner lidt en snoet trappe for eksempel. DNA'ens backbone, den består af sukker og fosfater, og er bundet til en base, og så sammen den her binding, den kaldes så for en nukleotid. Der findes 4 forskellige nukleotider i DNA. Man har adenin, thymin, cytosin og guanin, og de udgør tilsammen med backbone, altså hele DNA'en. De forskellige nukleotider, de sætter sig sammen i basepar, og thymin og adenin, de sætter sig sammen, fordi de kun kan dele 2 hydrogener mellem sig. Og cytosin og guanin sætter sammen, fordi de kan dele 3 hydrogenbindinger mellem sig. Spørgsmål 5. DNA-replikation, det er kopiering af DNA, og det der sker, det er, at 2 DNA-strenge, altså de 2 DNA-strenge, som DNA normalt består af, de skilles ad, og man får nu 2 forskellige strenge, som er skilt fra hinanden selvfølgelig. Og de her 2 nye strenge, de fungerer som en skabelon for en komplementær streng, og man har nu så dannet 2 nye DNA-strenge. Proteinsyntesen i sig selv kan forklares ved den her model. Det der sker i proteinsyntesen, altså syntese, det vil bare sige dannelse af noget nyt, altså i det her tilfælde som protein. Det der først sker, det er, at cellen i sig selv modtager et signal om, at der er behov for at danne et bestemt protein. Og selve processen, det sker inde i cellekernen, hvor DNA-strengen, den åbnes, altså den afvikles, og her, der oversættes så, altså DNA'en oversættes til messenger RNA, mRNA, ved at RNA-nukleotider sættes på. Og det ses her. mRNA, det er den her røde streng, som er en komplementær streng til skabelonstrengen. Det der så sker nu, det er, at DNA-strengen lukkes igen, og mRNA transporteres ud af cellekernen, ud i cytoplasmaen. I cytoplasmaen er der ribosomer, som binder sig til messenger RNA'et, og det der så sker nu, det er, at ribosomet, det oversætter hver triplet, altså triplet, det er 3 bogstaver, og hver triplet, det koder for en specifik aminosyre, som kommer fra fordøjelsen, og aminosyre i en kæde, det er proteiner. Så når de bliver sat sammen til en kæde, efterhånden som mRNA'en kører gennem ribosomet, vil proteiner dannes. Det skal lige siges, at aminosyrene, det bliver hentet af tRNA, som står for transport RNA. Og så endeligt har man nu fået ribosomet frigjort fra proteinet, og det bearbejdes af enzymer til sin endelige struktur som en protein.